Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Mr. Forsing, og whoop fucking whoop, vi skal spille noget mere Unturned. Så er vi simpelthen klar igen. Solen er langsomt ved at gå ned, og jeg er faktisk ved at have lidt travlt, fordi at det ser ikke ud til sådan rigtigt, at, at vi sådan kan fælde noget træ her med det her, på den her måde. Så derfor har vi lidt af et problem, fordi at, så vidt jeg kan forstå, så zombierne, de bliver lidt vildere, en lille smule vildere her om natten. Men ja, nu må vi se, hvad der sker. Men i hvert fald, anyways, vi har nogle ting her, vi skal have, vi har noget experience, vi skal have uddelt. Og her til at starte med, der gælder det altså om at overleve. Så lad os, jeg ved ikke, om vi skal arbejde videre her på survival, måske. Lad os prøve at tage 20 der i hvert fald. Og så har vi faktisk råd til en mere. Ved du hvad, vi kører bare op fuldt i survival her til at starte med. Og så ser vi, hvordan det går. Jeg ser ikke ud til, at jeg kan få lov til det her. Jeg tror, jeg skal finde en økse eller et eller andet. Så det kan godt være, at vi skal prøve at gå ned på farmen igen. Og se, om vi kan være heldige. Ellers så skulle vi måske tage op i byen. Fordi der er vist en fire-ting. Et fire-department, som man kunne lave lidt på. Og en flashlight har vi heller ikke, så det bliver nok også her mørkt i den her episode her, så det bliver bare, oh my god, det bliver godt. Det bliver så godt. Men lad os nu se, hvad der sker her. Vi har ikke en kniv eller noget. Jo, vi har altså en kniv. Skal vi ikke bruge den i stedet? Nå, der er ikke plads til den, der er det derfor. Ej, kan vi ikke lave om på det? Eventuelt. Bare en lille smule. Hvor meget fylder du? Du fylder 6. Okay, så vil sige, vi skal bare, okay, rip. Faktisk ikke råd til en. Faktisk ikke plads til at skifte ud med en kniv. Nå, lad os se, hvordan det går. Okay, der står en der i hvert fald. Okay, vi har en kniv. Eller vi har en pil, hedder det. Og der er en traktor. Vi prøver at se her. Åh, lækkert. Lad os lige sneak os. Oh, ikke så meget sneak. Vi prøver at se, hvad fanden var det, han droppede der? Åh, det var mere gødning. Det har jeg ikke plads til. Jo, det havde jeg. Fedt. Var der ikke en derhenne, eller hvad? Hvor meget benzin har den traktor der? Der er sgu da masser. Okay, der er en derinde, og solen er bare helt nede nu. Her er det ikke for godt. Kan vi ikke finde en lommelygt eller et eller andet? Lige prøve at se. Lettuce. Okay, det er jo sådan noget, vi kan plante sådan. En tophat mere. Ej, den kan vi da lave noget. Den kan vi da lave noget close ud af. Ser ikke rigtig ud til, at vi sådan kan gøre noget. Før vi sådan har fået lavet noget. Noget ting. Ej, det er noget møg. Prøv at se. Forkert, hvis bare snik. Okay, der skete et eller andet der. Puha, det bliver snart rigtig mørkt, gutter. Kan man gå ovenpå eller noget? En Schofield-klip, men vi har ikke rigtig nogen gevær til den. Hvad er det her? Det er en umbrella og nogle cargo pants. Hvad har vi her? Vi har allerede en travel pack, du har faktisk ikke noget. Farmer button. Er det ikke lige før, at der er mere i den der farmer pants der, tænker jeg? Eller cargo pants. Det skulle man da tro. Men i hvert fald 100%. Hvis nu prøver at gøre sådan her. Bare lige sådan for sjov. Prøv at se her. Der, så tager vi den der. Equip. Det gav da lidt plads, gjorde det, ikke? Det gav faktisk rigtig meget plads, det der. Så det er sådan set fedt nok. Så den tager vi lige. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at sætte den der over? Tak. Og den der umbrella, den gider vi altså ikke have. Det gider vi sgu ikke have. Så det vi gør. Gør vi det sådan der. Fedt. Kæft, et ordentligt tv, de har så her i Unturned. Lige prøv at kigge under sengen. Der var ikke noget. Lige prøv at se, var der ikke noget tøj herinde, jeg ikke lige kunne få fat i lige før? Ej, det var altså noget skidt, det der. Kan vi vide, om der så er mere i den der par? Om den her, om der er mere i den her? Lige prøv her. Jeg kan simpelthen ikke få lov til at tage den. Hvad ved jeg, kan det? Sådan der. Skal vi lige prøve at se her, se hvor meget er der.
1, 2, 3. Der er 6 gange 3. Okay. Så jeg tager den her på, så. 6 gange 3. Ja, okay. Vi tager bare den her på igen, så. Og så laver vi den der om. Der. Super. Gør det sådan der. Og sådan der. Ej, hvor har vi altså meget til farming her. Det ser altså rigtig godt ud. En rigtig god start, vi har fået. Med at... en rigtig god start, vi har fået her med at, at få ting til farming og sådan noget. Det er fedt nok. Sådan der. Hvad hvis jeg kan lave en seng, eller hvad? Der. Okay, skal vi prøve at se, hvad vi kan lave. Vi kan lave en couch, en book, en bedroll. Ja, tak. Jeg laver lige en seng herinde. Kan jeg ikke bruge den så? Det kan jeg måske ikke. Jeg kan måske ikke bruge den, eller hvad? Kom nu, please. Nå, det kan man måske ikke. Ej, det er da uheldigt. Det kan jeg da godt se. Nå, jeg troede lige, at man kunne sove sig fra det. Men det kan man så åbenbart ikke. Nå, lad os prøve at se, om det kan lade sig gøre at gå herud. Altså, der er nogle monstre dernede. Ja, de kan ikke rigtig høre, så jeg tror bare, vi venter her til den lyse morgen. Og så ser, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. Men jeg er lidt træt af, at det ikke virker med den ting der. Jeg havde godt nok lige håbet på, at det ville sådan fungere ligesom i Minecraft. Men det kan være, at jeg husker forkert. Men ja, anyways, det kan være, man bare skulle lægge den. Eller hvad? Så står der her. Warm bed perfect for a campsite. Ja, okay. Men anyways, nu begynder det i hvert fald snart at blive rigtig mørkt. Jeg kan faktisk ikke rigtig se noget. Det er lidt noget skidt. Men vi har ikke fundet den økse, som vi så gerne vil have. Desværre. Hvad man skulle prøve at gå ud og se her. Altså, bottom line, altså vi kunne også bare tage traktoren og så køre ind i noget. Men ja, nu må vi se, hvad der sker. Vi skal i hvert fald væk fra alle de her zombier af, hvis nu, at jeg skulle begynde og... og simpelthen og stå og larme på et træ, fordi så nytter der ikke noget, der er zombier i vejen, så kommer de bare og vil nakke mig simpelthen. Okay, det er bare møghamrende mørkt, altså virkelig, virkelig, virkelig mørkt. Og jeg bliver nødt til at prøve at se, om jeg kan få fat i noget træ, og så få lavet et eller andet, fordi det her, det holder ikke. Jeg prøvede sådan lidt at se, om jeg kunne finde ud af at lave et campfire, men jeg kan, så umiddelbart så kan jeg ikke se, hvad det skulle være af opskrifter. Jeg ved ikke, om de hjælper det her at slå. Men ja, nu ser vi, hvordan omledes kommer til at gå. Måske vi lige skulle få plantet det her skidt her. Altså, hvis jeg havde noget træ, så kunne jeg lave en planter. Det havde måske været en god ting. Men nu tager vi lige i første omgang, og så får plantet det her. I mørket. Det bliver skidegodt. Sådan der. Og så det vi så gør... Oh, den her, den kan jeg da spise, fordi den er 100%. Det er fedt nok. Det er de alle sammen jo. Equip common plant. Sådan der. Åh, der var en til, eller hvad? Fed. Sådan der. Og... har vi også noget her. Equip common plant. Der. Sådan der. Og så skulle vi måske lige have noget æde her. Lige noget korn her. Nu tager lige en korn mere der. Sådan der. Det giver nemlig også lidt vand. Og så har vi har en masse medicin her. Det er til den grønne dernede. Alt det her medicin. Og så vidt jeg har forstået, så er det her radiation. Det vil sige, at hver gang jeg bliver bit af en zombie, eller spiser noget, der ikke sådan er 100% healthy, så ryger den nedad. Hvis den så ryger ned under 50, så begynder den altså at gå nedad. Og når der ikke er mere at tage af, så tager den altså fra dit liv, og så på den måde kan du dø. Så der er der sådan lidt et survival twitch til spillet der. Så det er sådan lidt, det er lidt fedt, det er lidt fedt. Vi prøver at gøre sådan her. Jeg kunne virkelig godt bruge en økse. Jeg kunne sindssygt godt bruge en økse lige nu. Prøv at se. Der. Og der.
Sådan der. Okay, vi har sgu da en plan der. Hvorfor har I ikke sagt det? For hulen der. Kunne det lige så godt have taget den og sæt. Og så plantet den. Sådan der. Equip, vi har nogle flere heldigvis. Der. Equip. Ja. Sådan der, det var det. Fed. Har vi mere her, der skal... Hvor fanden er alt min andet? Jeg har ikke set noget overhovedet. Ej, hvor er mine ting igen? Nå, det finder vi vel ud af, når det bliver lyst igen. Hold da helt op. Men vi har fået sådan... Vi skulle have fået sådan og ryddet rigtig godt op i det, må jeg sige. Og sådan noget her, det er weed. Det er nice nok. Sådan der. Okay. Der. Cheese også nice. Vi fik da nogle gode ting sidste gang. Holy moly. Men i hvert fald, vi skal til i gang nu. Og det står der, alt det der er lavet. Super. Det er jo bare ikke til at se en flyvende papskid her. Hvad nu hvis jeg tager kniven? Godt nok meget mørkt der. Hold da. Yes! Det virkede! Sådan der. Okay, næste ting, det er simpelthen at finde loksene. Og sticks og alt muligt lækkert. Sådan der. Og sådan der. Okay, jeg tror, det bliver lidt svært at bygge hus her nu, når vi ikke har noget ting. Men det kan være, at vi kan lave noget, nogle ting her. Jeg mener, vi skal bruge noget scrap. Derfor bliver vi nødt til at finde et eller andet, vi kan smadre. Måske vi kan smadre stegepanden. Kan ikke se, hvad jeg ellers skal bruge den til. End at den faktisk bare... faktisk bare optager en masse plads. Så vi gør ligesom der. Okay, kan vi lave noget... Vi kan lave en campfire. Hvis vi bare bruger en mere af dem der, så kan vi lave en fucking campfire. Gutter, det gør vi. Det gør vi. Vi skal bruge det. Okay, fint nok. Det vil sige, at vi skal... Herind, må det være. Jeg har ikke nogen sav. Nej, jeg har ikke nogen sav til at lave sådan en. Dammit. Nå, vi må fælde et andet træ, så. Kom så. Kom her. Vi skulle heller ikke bruge planks, det var det logs, vi skulle bruge, var det ikke? Med min køkkenkniv her fælder jeg simpelthen et træ, det kan jeg godt lide. Sådan der. Og det giver simpelthen 9 experience. Det er altså ikke helt dårligt. Der. Og der. Og der er en masse sticks her. Sådan der. Okay. Kan vi lave noget campfire nu? Det kunne sådan set være fed. Vi kan lave nogle planks i hvert fald. Vi kan lave sådan en der. Det er fed nok. Men vi kan ikke lave... Vi kan lave en torch. Sådan set fed nok, men jeg vil gerne lave sådan en der. Tak. Boom. Så har vi simpelthen et campfire. Hvor gjorde den af den? Hvad der? Equip. Okay, hvor var jeg sat min plan derhen? Hvor var jeg sat min plan derhen? Det var der. Sådan der. Så håber vi på, at der ikke kommer nogen herhen. Fordi nu... Nu har vi gang i det. Vi har varme, vi har lys og alt sådan noget. Og der er ikke sådan rigtig nogen i nærheden. Så det er sådan set fedt nok. Nå, det er bare sten, okay. Fair nok. Jeg ved så ikke, om man kan lave mad. Det kan man vel. Eventuelt. Lad os lige prøve at se her. Altså, vi kan lave det der om til seeds. Det ved vi godt. Men jeg kan ikke lave noget andet, eller hvad? Sådan, jo, det er vist her. Jeg kan lave det om til brød. Requires cooking it plus heat. Okay. Jamen, skal vi ikke lige prøve at se på skills så? Og så tage en op i cooking eventuelt. Bare lige for at prøve, for det mener kun... Ah, det koster 20. Ja, okay. Vi prøver lige. Sådan der. Og prøver lige craft igen her. Fordi nu bliver det lidt spændende det her. Altså, vi kan... Så kan vi lave den der. Okay.
Og så kan man lave det her også for at få en kage. Ej, hvor smart. I hvert fald brød kan vi lave. Fed. Vi kan også lave pizza. Ej, hvor smart. Så skal man bruge ost og... Hvad det er det? Mælk? Nej, det er dough. Nå, ja, okay. Og hvad det her? BLT sandwich. Nice. Og en grilled cheese sandwich. Den skulle vist give rimelig godt, den her. Men den kræver altså også 2 levels i cooking. Holy moly. Okay, der er eddermame meget mad. Det var da en taget lækkert at se. Hvordan ser det ud med det her? Growing 3% og alt muligt. Super duper. Jeg ved ikke, om jeg skal begynde, eller om jeg skal vente, det bliver lyst. Men jeg kan da godt lave en enkelt floor, tror jeg. Den kan vi bare bygge herover af. Så derfor går vi lige herind igen. Bygger her. Pine roof, det skal vi ikke. Vi skal have pine floor, det er den der. Der skal jeg bruge 3 pine logs, så det har jeg simpelthen ikke. Så jeg skal altså ud igen og være skovhugger med min køkkenkniv. Yay. Sådan der, 9 experience giver det simpelthen. Det er altså ikke helt, det er ikke helt skidt det her. Og vi tager lige alle de her stiksær, fordi dem kan vi nok bruge på et eller andet tidspunkt. Okay, der er ikke så meget logs der. Lad os lige prøve at se her. Nu kan vi i hvert fald lave en floor, må det være. Pine wall, det skal vi ikke lave nu. Vi skal lave en pine roof. Nej, det skal vi heller ikke. Vi skal nemlig lave en pine floor. Ja tak. Sådan der. Okay, der. Equip. Super. Okay, jeg synes allerede, det er begyndt at blive lidt lysere nu. Det er nice nok. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvor fanden vi lige skal placere den her. Skal vi placere den her, eller hvad? Lige ude ved vejen her. Måske ikke helt dumt. Eller hvad? Altså, det går godt nok lidt... Det går lidt skævt heroppe af. Vi gør det. Altså, hvis nu vi starter heroppe, fordi så flyver den ud den vej. Hvis nu vi starter der. Sådan. Nu kan den stå der. Kommer godt nok lidt græs med. Men så kan vi altid bygge ud af her, nemlig. Vi har et godt stykke at bygge ud af, kan man sige. Så det næste vi skal bruge, det er flere logs. Og et træ herhenne. Den tager vi lige. Men jeg tror, at når det bliver lyst igen, så vil jeg en tur op i den by heroppe, der hedder Everett. Så må vi altså lige se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå der. Om vi ikke eventuelt kan finde et eller andet form for økse i hvert fald. En blowtorch, det vil være så fed. Så fed at få. Altså virkelig. Og så selvfølgelig en masse våben. Men jeg tænkte lidt på først, og så lige få lavet den her lille hule her. Eventuelt nogle crates, hvor jeg kan gemme mine ting i. Sådan så jeg ikke behøver at smide væk hele tiden. Men altså, det er også altså åndsønt, ikke? Det her med, at man ikke kan stacke ting og altså noget. Altså, måske spillet skulle have sådan lidt et andet navn i form af sorteringssimulator i stedet for. Fordi du laver ikke andet end at sortere hele tiden. Altså man kan godt se, altså de her to, de kunne godt have stakket, og det her kunne have stakket. Men det er også det, der har sådan lidt charme ved det. Altså du skal bare ikke loot til dig for bare at loot. Det altså man tænker sig sgu om, når man sådan hele tiden går og samler ting sammen. Nå, lad os se, vi skal have lavet sådan 4 piller her. Og dem har jeg kun til 2 af. Jeg havde så faktisk kun til 1, så det ud til, eller hvad? Nej, den får jeg, fordi den forsvandt. Der. Nå, nu har vi i hvert fald 2. Equip. Bum. Det er i hvert fald været dumt at tage på looting talk. Hvorfor er den? Okay, det kan vi ikke have, at den står der. Det gider jeg ikke. Og så har jeg ikke engang plads til den eller noget. Det er også uheldigt. Det kan jeg godt se. Hvis nu gør sådan der, så burde det altså hjælpe. Hvorfor gør det der? Hvorfor kan du ikke lide mig mere? Der. Equip. Det går altså ikke, at vi skal bygge derind. Det kan godt være, at det er for skævt heroppe så alligevel. Eller noget. Se, det forsvinder lidt der. Hvis nu jeg sætter den der. Hvad så? Og så tager min... Den var så der. Equip. Se, så kan vi nemlig sætte den der. Kan vi ikke sætte den her et eller andet sted? Jo, den kan stå der. Får vi godt nok lidt græs med, men det er der altså ikke noget at gøre ved. Sådan. Boom. Melum. Hakuna Matata. Here we go. Og jeg tror bare, vi gør sådan der. Bum. Det er sådan set fedt nok. Vi er ved at tørste lidt, så det er lidt noget skidt. Måske vi skulle prøve at overveje at lave en... At lave en drikkedunk. Men vi har bare ikke rigtig noget vand endnu. Eller vi har jo så det der.
Ja, vi tager altså lige den bottle water her. Den er 100%, så den burde altså ikke tage skade. Sådan der. Bum, 100%. Ja, tak. Lækkert. Lækker, lækker. Vi skal måske også lige have noget at spise. Sådan der. Ja, tak. Ja, vi lader lige den være. Jeg tænkte på lige at få lavet en lille slags ting her. Det må være sådan en der. Sådan en pine crate her. Og der skal jeg nemlig bruge noget. Jeg skal bruge nogle sticks, men jeg skal også bruge dem der. Okay, så hvis jeg lige laver, i hvert fald så jeg har 7 planks. Jeg skal prøve på det. Det er herinde et eller andet sted. 7 planks. 1, 2, 3. Det havde jeg sgu ikke råd til. Så vi skal lige have noget mere træ. Vi hopper lige herover. Okay, der fik vi så et okay træ her. Måske vi lige skulle overveje og gøre sådan, at vi... Det kan være, jeg ikke kan få lov til det, eller hvad? Det kan jeg ikke få lov til at lave dem om. Det er da også uheldigt. Ja, det kan jeg måske herinde. Nå, ja, nu får vi i hvert fald at se. Jeg kunne ikke få lov til at lave sådan en her, vel? Nej, jeg kan lave bord. Men det er ikke rigtigt det, vi skal bruge. Vi skal bruge nogle planks, nemlig. Men jeg har, det er rigtigt, ja, jeg har ikke nogen sav, så jeg kan jo ikke lave det om. Så det vil sige, at jeg er faktisk required af at få de her sticks her. Dem har jeg kun 2 af lige nu. Det er også, lidt uheldigt. Det kan jeg godt se. Vi skal nemlig bruge 3, og vi skal bruge nogle planks. Og jeg har ikke nogen sav, så jeg bliver nødt til at klamre med sticks. Nå, så indtil da, så kan vi da lave noget, nogle sider her. Prøv at se, at vi kan lave en... lave en doorway i hvert fald. Sådan der. Boom. Equip. Ja, det vil sige, at jeg skal blive nødt til at have døren her, eller hvad? Fordi jeg kun har piller der. Ja, så venter vi lige. Kan vi ikke lave en piller, eller et eller andet? Eventuelt. Skills. Jeg har sgu da fået planks derfra. Nå, lige prøv at se. Kan vi ikke, har vi ikke lige nok til at lave en piller, eller et eller andet? Det har vi ikke. Nej, jeg har kun én lock, nemlig. Det er også uheldigt. Det er det da. Men i hvert fald, gutter, jeg tror lige, jeg vil få styr på det her. Og så vil jeg sige, at vi ses i næste episode. Prøver lige at få fat i nogle ting her. Noget træ og sådan. Og så vil jeg ellers gå op og så raid i... eller loot den der by derop. Men jeg vil lige af med mine ting først her ved min hjembase. Men i hvert fald, du skal have 1000 tak, fordi du så med. Jeg håber på, at du kan lide, hvad du ser. Og hvis du kan, så tilkendegiv det lige med et like. Og hvis du ikke kan lide det, så giv det lige et dislike. Men skriv lige, hvorfor at det er, du ikke rigtig synes om det. Fordi så kan jeg faktisk bruge det til noget. Du skal have 1000 tak, fordi du så med. Indtil næste gang. Hej hej.